Jeg er blevet lort til PvP. Der kan man godt i år. Ja, der kommer en video op i aften. Der kommer en... Wow. Der kommer en video op i aften klokken 6, tror jeg, eller sådan noget. Wow. Det lægger lidt sort for lidt lag. Hvis shit, det er fuck. Hvordan kan jeg ikke ramme der? Prøv at se, hvor meget jeg lægger. Prøv at se. Oh my god. Bare sådan noget, der kan ødelægge en bygning. Wow. Ej, det er det, jeg mener ikke. Det er bare sådan noget, der kan ødelægge en recording. Men husk at smide et like og abonnere. Yes, bitch. Undskyld, hvis I kan høre noget i baggrunden. Bare lige min mor og min mormor og min far. Det er fordi min store søster har fødselsdag. Så hvis du han er dansker. MC Niller. MC Niller. MC Niller. Dansk. Skal vi bare lige sammen. What? Niller. Troede vi var gode friends. Og ham har jeg som